Hej. Jeg er ude at gå sammen med min hund. Det siger hej. Ja. Så er min far min stopper. Sådan, vi er tæt ved Normali. Men prøv at se ham der. Han er bare så cute. Sådan. Ja. Så har jeg traded noget med den her. Så vi er her ved sådan en kæmpe folkehus. Men ja. En ikke bare så nuttet. Se, det er min storebror, det er min far, det er min hund. Og det er mig. Siden I ikke får lov til at se mit ansigt i dag, det er fordi mit hår er lidt rodet og alt muligt. Men 1000 tak alle sammen for 100 et eller andet. Det er jeg så glad for. Vi ses.